Så er det ved tiden, vi skal til lige prøve at kigge på ror og skæg. Når vi har en kajak med skæg, så sørg for at få det smurt godt og grundigt igennem op i cockpithullet med noget silikonefedt, og smør i det hele taget alle bevægelige dele et par gange eller tre i løbet af sæsonen. Alt efter selvfølgelig, hvor meget man ror. Og der er kun et smørmiddel, når vi snakker kajakker. Det er silikoneprodukter. Det behøver ikke lige at være Loctite, det kan være så mange andre. Men silikonefedt og silikonespray, så er man altså langt kørende. Når nu vi snakker skægget, så hen i bag, der er det vigtigt, at man lige får løsnet vejren, i øvrigt hen foran, og får trukket skægget op, så man kan få smurt godt og grundigt ned i brunden. Man følger kablet og får smurt med fedt helt ned i bunden, og sørger for, at det er renset pænt og godt og grundigt op dernede. Hvis det er sådan, at man kommer ud for, at man har en sten siddende, og som, så skægget ikke kan slå ned, eller at man roer ind på for lavt vand, så risikerer man, at skægget bliver banket op og slår en krølle på vejeren. Hvis der kommer sådan en krølle på sådan en vejer, så er der intet at gøre. Vejeren skal skiftes. Der er ikke nogen mulighed for at rette det op. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg har forsøgt. Og når man så har fået skiftet vejeren, så sørg for at tjekke, at der også er et lille hul i skægget, sådan så man kan sætte en tynd snor i. Fordi hvis nu det sætter sig fast det her skæg, og man er på vej hjem af, så er det altså langt hjem. Og så kan man få makkeren til lige at sætte en hånd ned under kajakken og trække skægget ned. Så er der retningsstabilitet igen. Den lille snor, den kan spare dig for ufattelig meget arbejde. De fleste skæg, der er bort, sådan en 3 mm hul, og lige beregnet til at sætte en snor i, det er desværre ikke dem alle sammen, der har det. Men det kan laves, det er nemt og hurtigt. Silikonesprayen, den bruger jeg til stort set alt det andet. Det er alle bevægelige dele ind omkring kabler, nu snakker vi ror nu her, og der sørger vi for at få det hele smurt godt og grundigt igennem. Fordi hvis det er sådan, at der kommer mineralske smørmidler ned i sådan noget, hvor vejeren kører i plastikklanger, så sker der det, at overfladen krakelerer, og der bliver en masse modstand. Så får I igen for alle dele, ikke bare de mest sådan, synlige, men alle dele, der bevæger sig, det skal smøres. Sådan så, at roret det løber frit og let, når det skal trækkes op og ned. Det bedste det er selvfølgelig at skille det af, og så rense det af og smøre det. Det kan være nødvendigt, men oftest vil det være nok bare at sprøjte det til. Så for ned i rorstammen, så for at der er rigeligt med smørelse dernede. Det kan man også godt gøre med silikonefedt. Det er i øvrigt et fantastisk middel, sådan en silikonefedt. Det er næsten umuligt at få af igen. Inde i cockpittet, der har vi pedalerne. De skal smøres på nøjagtig samme måde, når det er gjort godt og grundigt ren, så skal det alle bevægelige dele smøres, så man kan justere sine pedaler. Fordi det kan jo godt være, at man låner sin kajak ud, eller man har lyst til, at det skal justeres lidt på afstanden, så er alle bevægelige dele smurt. Og hvis det løber alt for meget ved siden af, jamen, så tør man bare af. Husk, silikonespray, det behøver ikke at være noget dyrt produkt. De er lige gode stort set alle sammen. Og silikonefedten, den er dyr. De kan købes i små portioner. Tak fordi du kiggede med, og du kan se mere på min hjemmeside. Der er flere tips og tricks.